Vores økologiske bomuldsgarn, bioblomsterfrø hedder den så. Den har også 50 gram i et nøgle, og det er 178 meter, det vil sige, at den rækker rigtig langt. Den består af rigtig mange tråde, fordi det er lavet af egyptisk bomuld. Egyptisk bomuld er det fineste bomuld, som man kan plukke på markerne, og det er produceret i Europa. Vi strikker den rigtig gerne på pinde nummer 2,5 og 3, og fordi den er lavet af den her dejlige kvalitet, så holder den sig rigtig pænt i vask. Den fnugger ikke, den bliver ikke hård, og som man kender det, eller ude af fæson. Det er virkelig en dejlig bomuldsgarn, som man kan have stor glæde af i mange år, hvis man laver noget i det her. Og man kan virkelig strikke alt i den. Man kan strikke karklode, man kan hækle fine små dyr til babyer. Man kan også lave de her søde små børnemodeller, som vi har lavet i vores eget design, og som vi har lavet igennem mange år, og som jeg også kan finde inde på hjemmesiden. Masser af søde små inspirationer her. Man kan også lave noget til køkkenet, et køkkenhåndklæde, som i det her tilfælde er lavet af vævestrik. Så garnet er for os en kvalitet, som vi faktisk er stolte af at sælge, fordi den holder sig rigtig pænt, og fordi farverne bliver ved med at udvikle sig. Vi har blandt andet de her lækre hørfarver, som man kan tone sådan sammen, og vi har selvfølgelig også rabarber, men vi har også de her lækre grå farver, som jeg er lidt glad for, fordi normalt kan man slet ikke få sådan en meleret grå. Den ligner næsten en uldgarn, men fordi den er meleret, så er den lidt utraditionel. Bomuldsgarn er normalt ensfarvet, eller meget multifarvet. Men det her, det ligner faktisk de her uldgarner, bare i bomuld. Og den har vi lavet i flere farver. Vi har den også i en mørkere grå, og vi har den også i en koksgrå. Og det gør, at man kan få sådan et lidt lækkert udtryk, som lige knap er så ensfarvet.